I onsdags der var det klimaaktionsdag, og der havde en masse mennesker fundet deres cykler frem for at demonstrere imod forurening og trafik, og vi var der også. Hold kæft, hvor bliver det fedt at komme ud af svinebyen til, mand. Det er sgu dejligt at have sådan en gammel bil, mand. For fanden, hvor bliver det fedt, mand. Du kører 98 bly, ikke? Jeg kører 98 bly, jeg kører den fede Juice, altså. Det får jo det minder om, vi skal ind og have tanket op nu. Ja, okay. Kan vi så ikke købe lidt ekstra olie, som vi kan lige få til at lægge lidt? Jeg skal også have 2 Jenga. Ja, og 2 Jenga. Okay. Prøv at se, hvor mange mennesker der er uden bil. Hvad fanden laver de her? Jeg synes, der er for meget biltrafik, og cyklisterne burde have bedre vilkår. Og det er vel det, den her demonstration skal være med til at markere. Det er fuldstændig rivende galt med den måde, man i København indretter trafikken på. Hvis man ser på flere andre store byer i Europa, så har man jo der været meget bedre til at få biltrafikken ud af bykernerne og åbne mere plads for cyklister, gående og sporvogne og busser og i det hele taget kollektivtrafik. Det er sådan, så jeg har nogle hovedparoler, ikke? Ja. Den første er at stoppe bilernes forurening for kollektiv transport. Og den anden er meningsfyldt og mindre arbejde, ikke større forbrug. Og den tredje er menneskelig solidaritet, lokalt og globalt. København uden bil? Ja. Det ved jeg ikke. Det er da bare at gå igennem København kl. 3 om natten, og så forestille sig, at solen skinner. Hvad skal vi så bruge alle de dejlige motorveje til at veje? Motorvejene skal hugges op til kolonihaver. Ja, alle vejene hos Andersen Boulevarden skal laves om til hockeybane og så videre. Ikke? Så man kan forestille sig sådan en brogade med kolonihaver i Nyhavn. Ja, er det ikke meget realistisk? Ja. Det er ret realistisk. Og vores krav er, at det minimum skal være inden for 5 år. Ellers så går vi bands. I en stor by, sort som kul, allerdybest inde. Der er meget biltrafik og alt for lidt cyklisme. Yes! Ja. Rimer godt.